Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbas i min kanal. Velkommen til. Vi render alle sammen rundt med dem i, lommen, og de ringer, og de sms'er, og de gør ditten og datten, og smider os notifikationer, og faktisk giver os et travlt liv med hele tiden at holde os opdateret. Dengang, da jeg var dreng, der var der fastnet telefon. Hvad vil det sige? Det var faktisk en telefon, der sad fast på væggen med en ledning, og en ledning, der gik ind i væggen. Der kunne du ikke bare slæbe rundt på den og, og, og gå, hvorhen du ville med den. Så skulle du have en ekstremt lang ledning fra selve telefonen og så til rør, du rendte rundt med op i hovedet. Derimellem, der skulle du have en, en utrolig lang ledning. Det sjove af det hele, det var, at dengang der var dreng, der var det lige meget, hvor du var hen i huset, så snart du hørte telefonen kime, så var det nærmest for os børn, så var det nærmest at komme først, til telefonen. Så når man har set en styrt opad, så var det bare at styrte nedad. Altså, ja, ja, vi, vi havde værelser. Vi havde værelser her. Og så havde vi øh, entré og kælder. Nej, entré og spise og køkken og så havde stue og soveværelse til mine forældre, og så havde vi værelser og, og badværelse her. Så der var en trap, der gik op, og en trap, der gik ned. Og så snart man havde set den ene bare storme op ad trappen, så var det bare at hoppe ned på rapon, og så over, og så, vi havde nemlig en telefon ovenpå og en nedenunder. Og så var det spørgsmål om, hvem der fik fat i den første samtidig, var det synkronisk. Ja, yeah, det er. <laughs> Og så tog man så imod telefonen, og så Øv øh, det er ikke til mig. Så øh, laver man så røret og så råber man, Far, der er telefon. Og man rent jo med, at det altid var en selv. Så når man for eksempel skulle lege med kammerater, så spurgte man, Far, må jeg godt ringe og spørge, om Niels, han kan lege? Og det måtte man så gerne, hvis man var heldig og havde opført sig ordentligt, og havde gjort det rent på værelset, og var færdig med alle de der huslige pligter, man skulle. Og så kunne man så ringe og så spørge Nils om han havde tid til at lege, og samtidig så var Nils ikke hjemme. Jamen, så måtte man jo så øh, ringe og spørge Morten, og inden man har set så, så måske været sex igennem, og så var der ingen af dem, der kunne lege, og så måtte man gå op og, ind og lege med sin lille søster eller også finde på noget at lave ind på værelset, eller også så gå en tur ned i parken eller, et eller andet. Men det sjove det hele, der er bare, at fra at have telefoner på væggene, til at have telefoner med lange ledninger. Så en dag, så kom min far hjem med sådan en, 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 en 24 kilos tungt batteri, hvor ovenpå der sad et håndtag, og ovenpå det håndtag, der sad simpelthen noget, der lignede en telefonrør. Det var øh, det, vi kaldte en slæbbar telefon. Men det var jo daglig en banebrydende. Han havde, øh, var det et kvarter eller en halv times telefoni på den der det var helt fantastisk. Hold op. 24 kg tung batteri giver en halv time. Så han kunne jo lige nå... Fordi inden da... Inden den overhovedet var pakket i bilen. Altså inden den eksisterede. Der var det sådan noget med, at han skulle køre hen til en telefonboks. Og så tænker jeg telefonboks? Ja. En telefonboks, det er simpelthen noget, som TDC eller øh, nogle af de andre store telefonselskaber har sat op hister her, for at øh, netop at folk kunne ringe til taxiselskaber og bede om en, en, en hyrevogn for eksempel, eller ringe efter øh, det nu, no, det, jeg mener det var 000, det var i gamle tid, det der hed Falk og Ambulance og den slags, hvor i dag det hedder 112. Og så gik man ind i sådan en telefonboks, så kunne man enten smide mønter i, og på et tidspunkt så kom der sådan nogle kort, man kunne putte ind i, hvis man brugte meget. Og min far, han var så sådan en sal salgsmand, så han kørte jo rundt i Danmark og solgte varer til firmaer. Og når han ved ind ved sådan en, en et, to møder, tre møder, fire møder måske, så holdt han ind ved en telefonboks, så, så timede han, han, han planlagde sin tur fra morgenstunden af, hvordan det ville passe med, hvor han havnede op ved en telefonboks. Så han kender stort set alle telefonbokser i området af, hvor han arbejdede øh, som sælger. Så kommer han hen til telefonboksen, ringer ind til firmaet, fortæller sekretæren, der sidder derinde, hvad han har solgt, hvad han har gjort, hvad han har dit og daten og så sad de og trykkede og, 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 tastaturet, mens han fortalte dem, hvad han, havde, hvad han havde solgt. Så en dag, så kommer han jo hjem med den her slæbbar her, den står til ladning i, <laughs> fra han går hjem, til han kører igen om morgenen. Det, øh, det gav ham simpelthen en halv time, hvor han kunne nå at ringe ind til de her piger, der sidder inde på kontoret, og så kunne han nu afl aflægge øh, sin, sin, salgstal, og så fik han jo... Øh, så var han fri for at finde en telefonboks. Så gik der noget tid, så fik vi jo nogle ordentlige klodser. Så, så, var de jo så var de måske en håndfuld. Ikke, ikke, ikke flad, men der var batteri på jo. Så det var tyk. Og så var der kun knapper. Og hvis du var heldig, så kunne du i en besked kunne du få 28 Tegn ind. Der var, der var nogle telefoner, der kunne få presset 54 tegn ind, tror jeg, det var. Det var banebrydende. Så kunne vi lige pludselig begynde at skrive sms'er. What? Sms'er, mand! <laughs> og i dag, jamen, der tager du Messenger, du tager øh, Snapchat, du tager alt det her forskellige noget, hvor du bare smider beskeder afsted. Messenger. MMS'er, det eksisterede heller ikke dengang. Du kunne ikke, der var ingen kamera i telefonen. Der var bare øh, en klods. Og det var det. Den kunne ikke så meget andet. Og så, så gik vi over til de her smart-mobiltelefoner, og så har tingene sådan set taget en voldsom drejning derfra. Øh, der kom også, der kom, var også på et tidspunkt, hvor der var knaptelefoner med farveskærm og kamera, og ditten og datten, og så begyndte vi sådan set at, at kunne flippe dem ud også. Så fik vi en større skærm, og vi fik et øh, større tastatur, og, og man kunne lige pludselig også spille på dem. Man kunne spille Snake, for eksempel, og man kunne spille hvad den havde, Asteroid. Asteroide, og man kunne, spille, øh, man kunne spille nogle små spil på dem. Det er faktisk det, det, er sjovt at sidde her og være nostalgisk, og så tænke, min barndom, det var, det var underlig i forhold til, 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 den barndom, unge mennesker har i dag. Og om de overhovedet lægger mærke til, hvad de egentlig er beriget med, det ved jeg ikke. De har ikke oplevet øh, udviklingen på samme måde. Altså, det er jo nærmest et helvede, hvis deres mobiltelefoner eller enheder eller et eller andet går død for strøm så, så eksisterer, så, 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 skal du til at finde på noget, og, og, være opfindsom, og have fantasi, og altså en gang imellem, så, så skal vi prøve at lægge den fra jer, ja. bare en gang imellem, Læg den fra ja. måske en dag, Tag hjem fra en dag uden mobiltelefonen, det kan godt være, I, I, I tænker, at det er noget skidt i starten, fordi det er jeres navlestræng og alt sådan noget der. Men hvis I gør det et par gange, finder ud af, hvor befriende og berigende det egentlig er, og se verden omkring jer. For en gang med, så tror jeg virkelig, I lægger slet ikke mærke til, hvad der sker omkring jer. Og der er måske... Det var... u uh, u uh, uh. <laughs> det var også en måde at møde øh, søde piger på. Det var busstoppestedet. Det, det tror jeg heller ikke, I gør i dag. I står med jeres lyttelapper på, og så står I med jeres mobiltelefon i hånden, og scroller, og ser, og snapper, og alt muligt andet, og har overhovedet ikke kommunikation med de mennesker, der er omkring jer. Så altså, når, når man dengang det er jo, dreng, du havde mulighed faktisk for at score ved busstoppestedet. Eller man kunne i hvert fald imponere pigerne en gang imellem, og så kunne man mødes med dem igen, og se dem senere, og de boede i ens kvarter, og, og inden man havde set dem, så, så måske så datede man sådan en, så man har mødt ved busstoppestedet. Ja, yeah, som tiden har forandret sig. Ja, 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 jeg er lidt i det nostaltiske hjørne øh, for, for, for tiden. Men jeg synes også, at vi skal, vi skal huske at værne om de ting, vi har været igennem, for at kan sætte pris på de ting, vi har i dag. Og det gør jeg lidt ved at gøre sådan her. Mit navn er Brian. Tusind tak fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Her kommer kapslen. Bzzz.